Har I lagt mærke til det? Det sker altid om natten. Sådan er det med mørkets gerninger. De finder sted om natten. Natten den 9. april. Natten den 24. februar. Natten. Mørket er over os, men i dag mindes vi. Vi mindes friheden, lyset, og sætter det i vinduet som en stille eftertænksom tak med stroferne fra historien, der hvisker til os. Det meddeles i netop dette øjeblik. I morgen, når vi vågner, vil solen stå op. En klar himmel vise sig, og atter kommer stroferne, historiens strofer tilbage. Det var en morgen som tusind andre, men ingen morgen i tusind år. Frihed. Gentaget. Igen. I alle årene siden majdagen i 45, de lykkelige dage. Frihed fra alle kirketårne, frihed over bakke og dal, Danmark frit, Danmark er der frit, som ingen morgen i tusind år frit, lukket på grund af glæde. Vi står her i dag, fordi andre før os stod det igennem, og fordi endnu færre stod op. Stod op imod uretten, forfægtede kærligheden til land og folk, og gav sig skæbnen og Gud i vold. Som Christian Ulrik Hansen, som selv sagde, jeg har levet mit liv i lyset, og på vis gravsten, der står 1921-1944. Bondesøn, student, soldat, frihedskæmper. Det er nogle gange de enkle ting, der skinner klarest. Der er en sandhed i det enkle, adskilt fra det simple. Jeg har levet mit liv i lyset. Bondesøn, student, soldat, frihedskæmper. Han blev 23 år. Vestre Fængsel, juni 1944. Tro, håb, kærlighed. Frihed, sandhed, ret. Pligt, ære, troskab. Venner. Der er stor sandsynlighed for, at denne hilsen bliver min sidste. I går fik jeg ved en tysk krigsret min dødsdom. Og selvom jeg har indsendt benådningsansøgning, må jeg i høj grad være forberedt på at sige verden farvel. Når man som jeg er ung og elsker livet, er det tungt at sige farvel. Tungt at sige farvel til den pige, man holder af, de kære derhjemme og vennerne. Det er tungt, men langt fra meningsløst. For at et folk skal kunne leve, må nødvendigvis nogen kunne dø. Derfor, hvis I en dag får at vide, at man har skudt mig, så lov mig ikke at blive bitre eller sørgende af den grund. Vi er alle soldater ved fronten. Vi har alle valgt at kæmpe her med livet som indsats, for det vi ved er frihed, sandhed og ret. Vi kan som unge danske være stolte af, at vi har ret til at få lov til at dø for vort land og det, der er dyrt og hellig her på jorden. Derfor skal mit sidste personlige ønske til jer være dette, at I en gang imellem mindes mig. At I vil mindes mig i de glade stunder, når I tømmer jeres glade bæger, når I fortæller jeres lille søn om Holger Danske, når aftenklokken ringer solen i sin blodrøde grav om høsten. Nu går jeg for sidste gang op på bjerget.
Først ser jeg ud over det mindernes land, Gud i noget gav mig i mit liv. Et skønt land med dal og bakker farver. Der er en kirke. Det er et lille dansk bondehjem. Jeg ser jer alle, i store og i små, som vandrede i Danmarks Rosengård sammen med mig, som vil kæmpe sammen med mig i kærlighed og troskab. Så vender jeg blikket mod det land, Gud havde bestemt, at jeg skulle se ind i. Fremtidens og fredens Danmark, som ligger der i Guds vingers skygge. Den nye tid i det nye Danmark. I, der skal vandre ind i landet, det nye Danmark. Bøj i knæ i solopgangen og bed til ham, som er i himlene, at han vil velsigne denne lille plet på jorden. I morgen lyder en salve. Græsset græder duk. Christian Hansen er ikke mere. Der tues ingen høje. Rejses ingen sten. Intet kors. Men solen står op. Kysser dugperlerne bort og åbner blomsterkalkene. Og lærken synger frit sin sang over fædrenes grå høje, og det han elskede og levede for, lever videre i levende, bankende menneskehjerter. Og højt over bakketoppene, vidt over den gyngende vang, flyver korsbandet. Lad geværsalverne knitre. Lad dem piske og pine. Lad kun langfredagsmørket sænke sig over landet. Vi lurer dem påske morgen, når den gyldne sol frembryder gennem den kulsorte sky. Gud i vold. Christian. Så i aften vil vi mindes ham. I den glade stund, hvor vi tømmer vores glade bæger, og vi vil fortælle vores lille søn og vores lille datter om Holger Danske, når aftenklokken ringer solen i sin blodrøde grav om høsten. Tro, håb, kærlighed, frihed, sandhed, ret, pligt, ære, troskab. Det er på grund af sådanne unge mennesker, at Danmark i dag kan se tilbage på næsten 80 års frihed. Det er på grund af dem, der ofrede liv og førlighed, sind og selskabelighed, og hvor mange overlevende derefter bar på olivssår, at vi ikke måtte ende vores tilværelse og skæbne bag jerntæppet, at vi er en naturlig del af Vesten, og at friheden er så dybt forankret i vores fællesskab, som den er. Allieret. Fordi få ture og sat sig op imod øvrighed og omgivelser. Og døde for det. 23 år. Vi troede tiderne for, at mennesker ville dø for land og for folk var over. Vi blev lullet ind i, at vores egen vestens fremtid var uvis og usikker, og at diktaturerne udgjorde fremtiden for kloden. Anført af Kina, støttet af Rusland som Sovjet før det, og som Tyskland før det. Hvad skal det nytte? Hvad skulle det nytte i Georgien? Hvad skulle det nytte i Syrien? Hvad skulle det nytte på Krim? Hvad skulle det nytte? Vi havde prøvet Afghanistan, Irak. Lad os bygge en mur. Træk os hjem. Giv op. Lad os tro og håbe, det går over af sig selv. Hæve vendebroen. Vi blev angrebet via internettet. Der skete mordforsøg på europæisk jord. Vores hemmeligheder blev stjålet fra os, og råbet lød stadig, vi skal hjem. Hvad kommer det os ved? Byg en mur. Lad verden passe sig selv. Men den 24. februar i fjor kom krigen til os. En diktator, hvis hæmningsløshed aldrig blev indhegnet, standsede ikke. 150.000 soldater marcherede op ved den ukrainske grænse og satte orden. I mørket. Om natten. Og forøgede de samme handlinger, vi havde set i Syrien. Det 21. århundredes største humanitære katastrofe. Navne som Bukka og Mariupol blev pludselig navne forbundet med, med de værste forbrydelser i historien. Og mindelserne om de russiske horder blev vagt til live. Voldtægt, plyndring,
nakkeskud, mørke nat. Og i den nat, fra det mørke, kom et lys. En moderne version af tro, håb, kærlighed, frihed, sandhed, ret, pligt, ære, troskab. Noget mere prosaisk, men i sin essens så smukt som noget. I don't need a ride, I need ammunition. I en tid, hvor troen var borte og håbet slukket, hvor kynismen var den daglige følgesvend og nødvendigheden dikterede, stod en mand op. En mand, der kunne se frem til henrettelse og død. En mand, russiske specialstyrker stod klar til at bortføre, der blev skudt omkring præsidentpaladset, og flere anslag blev forhindret. I don't need a ride. I need ammunition. Nej, jeg vil dø i min rede, som man ville sige på dansk, som da svenskerne stod ved Københavns volde, kongens ord. En skuespiller, der i skæbnestunden for sit land var trådt til som alternativ til den herskende, korrupte politiske elite, og som derfor var blevet latterliggjort, var med et nationens samlingspunkt. Zelensky blev et navn, omgivet med respekt og et navn synonymt med ordet Ukraine. To sider af samme mønt, af samme sag, Ukraines sag. Og for første gang siden dengang, så mennesker, et synligt menneske, der ville falde for sit land og sin levevis. Som faldt alternativet, en guldrendet tilværelse som eksileret guldfugl, ringere end at stå og stå fast. Og betød det, at han faldt, tog han døden med. CIA's tilbud om i nattens mulm at blive fløjet ud af Kiev blev afvist. I don't need a ride. I need ammunition. Europa er bragt på krigsfod. Strømme af våben og ammunition strømmer kaldet i møde. Finland og Sverige har sluttet sig til NATO. Det nye tyske forsvarsbudget vil med tiden skabe verdens tredje største forsvar. Sanktioner, voldsomme sanktioner, tager til og strammes. Vesten står sammen. Europa bliver nyt. Fordi en mand valgte at ville dø for sin sag om nødigt. Det er, hvad et enkelt menneske kan. Midt i mørket kaste sit eget lys, der kan flamme op, stråle, grænse og vise vej. Tro, håb, kærlighed. Disse tre er, hvad giver livet ånd for frie mennesker. Ånd. Det er værd at kæmpe for. I de få øjeblikke, vi har her. At ånde frit, tænke frit, elske frit, frygt ikke, tro kun, deri er livets kerne. Det er, hvad vi mindes i dag. At for at folk skal kunne leve, må nogen skulle dø. Og at dem, der dør, mindes vi. Elsker vi. Savner vi. For de er en del af os, og deres navne lever i Danmarks navn. Der er intet som frihed. Friheden giver værdighed. Ufriheden er slavens vilkår. Friheden er i alle vilkår værd at dø for. Som det land, der skaber rammen omkring friheden, og i vis kultur friheden har åndet i århundreder er værd at dø for. Som det fællesskab, Vesten, der først formulerede tankerne om, at hvert menneske er født frit, og med ufortabelige rettigheder. Og med disse rettigheder følger retten til livet, friheden, og lykkens efterstræbelse. Det er værd at kæmpe for. For livet uden er ikke værd at leve. Der hersker mørket. Som de sang, før geværsalverne lød. Kæmp for alt, hvad du har kært. Dø om så det gælder. Der er livet ej så svært. Døden ikke heller. For dernæst, og gå ind i det lys, Christian Ulrik Hansen sagde, han havde levet sit liv i. Vi skylder ham og dem evig taknemmelighed.
Danmark blev frit, er frit og vil være frit. Også i morgen, hvor det er forår og Danmark frit, velsign det Herre fra sund til klit.